er 13, så I skal gå i gang nu, så må I springe indspillet over. Det er blevet annonceret, jeg har masser af tid til at komme ind og varme op. Vi går i gang nu, for alle bruger. Vi skal have Alexander til dommer til at dømme på bord 8. Og vi skal have drengekampen i gang. I må stoppe indspillet. Klokken, I skal starte klokken 13. Og vi skulle være i gang for lang tid siden på bord 5. Stop indspillet og kom i gang. Thank you.
Det er